Kære travsportselskere, det værende sig lige fra de aktive til jeres spillere. Når man sætter sig ned som aktiv og professionel som jeg er, og kigger på en startliste til en kriteriedag her, søndag den 10. oktober, hvor der også afvikles ligafinaler, så slikker man sig altså bare om munden. Og derfor så synes jeg, trods vi har lavet denne her uges Kæres Corner, til løbende på Fyns Vældhusbane fredag, så synes jeg, det var på sin plads også lige at komme med nogle ord og nogle idéer, nogle fiduser til lige nøjagtigt sådan en dag, som vi skal vise her på søndag. For det er virkelig kvalitet, der buner derudad. Topheste, en masse, 11 løb. Jo, vi er oktober måned, synes det er flot, og det kræver absolut lige et klap herfra. Jeg vil den her søndag og har sat mig lidt ind i B5-løbene, og det har jeg, fordi at det faktisk er sådan, at B5-løbene de lapper lige præcis hen over både kriteriet for hopperne og kriteriet for hængste hverdagerne. Så vi løber lige B5-afdelingerne igennem i forhold til, hvem jeg tror, der er vinderen og mine outsider og fiduser i løbene. Så er jeg også så heldig, at jeg den her søndag selv har 9 køreture på programmet, altså 9 heste, jeg skal ud og varetage, og flere af dem ret faktisk med en pæn chance for at være med helt derfremme. Så dem løber vi lige også igennem, så I har en idé om, hvad tror jeg selv på, og kunne nogle af de emner måske være noget af det, I kunne bruge til at sammensætte lidt spil. Og lad os lave det lidt utraditionelt og lægge ud med mine køreture først, inden vi går til V5-spillet. I første løb, der kører hesten nummer 2 Easy Go. Hesten sad sten fast med kraft og sparet sidste gang. Her kan den få det rigtige rygløb igen, og jeg vil absolut anbefale den at tage den med på trivkuponerne. Det er en outsider. Anden løb kører hesten 6 Alvin CG. Et stærløb igen her med kun 8 deltagere. Var uheldig sidst, han startede i Aalborg. Formen er faktisk, hvordan skal være. Kan meget nemt være en sjov trivhest også her. Tredje løb. En stor vinderchance, hvis han holder sig på benene, det er hesten nummer 12, Edvard. Jeg tror, det kan være en fordel, at vi har nummer 12 her. Han kan være lidt for sig selv omme bagved, da han er en besværlig herre i forhold til at løbe vedløb sammen med andre heste. Så kan det være okay med startsport 12. Dermed er det jo også sagt, at da han skal ligge bagved de andre heste, og man skal køre lidt uden nogle stykker, så kan der være en galoprisiko. Så han er en outsider, men han er en stor en af slagsen, der kan vinde fejlfrit. Fire løb, hesten 5 i Kyedal. Har måske ikke lige den bedste form for tiden, men omvendt, så er hun heller ikke helt væk i et løb som det her. Får hun det rigtige rygløb, tilbage til gammel forspænding, vi har prøvet at eksperimentere lidt et par starter nu, tilbage til gammel forspænding, og får hun det rigtige rygløb, så er hun absolut en afslutter af rang. Og hun møder ikke heste her i løbet, hun ikke kan slå. Hun kan være med derfremme, hvis hun får løbet. Så skal vi frem til 6. løb, hvor jeg kører hesten 3, Very Impressive S. Han går jo ude i hurtigklassen her mod dygtige Tycoon, Conway Hall, Slide So Easy og alle de dygtige hurtigklasseheste. Om han lige magter at slå dem her, kan jeg være i tvivl om. Men omvendt, så sad han sten fast op i Aarhus i sidste uge bag hesten, også dygtige heste der. Det var jo Banditbrikker Company. Og efter min egen mening havde han vundet løbet, hvis jeg var kommet til. Så hesten er ved at have en rigtig god form til at kunne være med fremme. Men jeg tror, man skal tage ham med som noget trivehest i første omgang. 7. løb. Kriteriet. For hængste af Valakker, der kører hesten 7 Giant Design. Jeg synes, hesten er rigtig dygtig, når han er, som han skal være. Men desværre har der været rigtig meget stolpe ud for ham i forhold til hans hals. Det er en halshest, der har døjet rigtig meget med nogle halsproblemer. Jeg håber, Kenneth har den frisk på dagen. Har han det, så magter han rigtig mange af de her heste, som starter her. Han magter sikkert ikke Garfield, for jeg synes lige præcis, at Garfield har vist sig at være eneren i den her overgang. Men han magter resten, hvis han går som bedst. Så Giant Design er en trivchance med det her startspor i kriteriet. 8. løb skal vi frem til, der kører hesten en gæstekøretur fra Bo Vestergaard i hesten 11 Enjoy Banker. Jeg kender ikke rigtig hesten og har ikke endnu været ind og se nogen løb med hesten, men jeg har jo set den med flere
lejligheder og kørt imod den dygtige hest, men møder dygtige heste og er omme bagved på starts på 11. Jeg må jo vel ligge lidt lavt med at tro på vinderchance og går vel ud og har en regulær trivechance, hvis det flasker sig for mig. 9. løb, der kører hesten 5 Gold Digger Shadow for første gang. Det er kriteriet konstellationsløbet. Et lille felt med bare 8 deltagere. Og jeg synes, det er et felt, hvor en hest som Gold Digger Shadow godt kan være en outsider. Jeg så hestens sidste løb på video faktisk, hvor at hun afsluttede rigtig godt ned fra køen. Hvor dygtig hun er, har jeg jo svært ved at sige, når det er første gang, jeg skal køre hende. Men jeg glæder mig lidt til turen og tror faktisk, hun kan være en sjov trivechance. Det tror jeg faktisk, hun kan. Formen virker til det. 10. løb. Min sidste køretur her i hesten. 3 Unstoppable. Det er jo en fornøjelse at køre en sådan hest som ham. Han er altid en hædershest. Han giver altid, hvad han har i sig og går altid god løb. Godt startspor. Kommer til at sidde med frem undervejs. Ulempen for ham er, at han har pauset i noget tid. Morten plejer trods alt at have hestene i god form, når de kommer, men om han lige mangler løbet for at gå ud og vinde løb som det her, det kunne jeg godt have en lille idé om. Så Unstoppable er først og fremmest for mig at se en stor trivechance og en lille bitte vinderchance, fordi han har så godt et spor. Bedste vinderchance af min køretur, helt så klart og slet ikke i tvivl om, en fejlfri 12 Edvard. Det var mine ture her søndag den 10. oktober på kriteriedagen. Og lad os så prøve at løbe ved 5 løbende igennem, for at se, om du kunne være heldig og få lidt fidus til, hvordan du skal sætte det sammen. I første afdeling, som sagt, er det jo her, jeg kører hesten 12 Edvard, og det bliver jo mit vindertip. Men som jeg også var lidt inde på, han kan slå knuder på sig selv og være væk, og så træder andre heste ind. Der tænker jeg blandt andet på et Honest DS, som har det gode startspor fra Jensensstallen. 3 Rang Kryklok, Fejlfredder, det er altså en rigtig dygtig heste. 7 Enzo Flame har jo gået top gode løb, men var rigtig, rigtig ringe, synes jeg. Altså dårlig, en dårlig præstation, han lavede sidst i Billund. Trods at han fik en hård åbning, så ved han sig for hårdt ned, synes jeg. Så han er lidt en outsider, men absolut en dygtig, dygtig hest, som kan gøre op om sejren i løb som det her. Endelig 10 Evoke med Jan Kramer, som jo bare er ved at være på vej op i den form igen, som vi kender ham fra tidligere. Lidt uheldig med startsporet for ham måske, men bliver der køring på galop for favoritterne, så er Evoke absolut en, der træder til. Det samme kan jeg sige om 11 Frisk, som også fik en fortjent sejr sidst. Det er altså også en dygtig hest, når han er som bedst. Men igen, dårlig startspor her. Men dem, jeg har nævnt her, mener jeg, gør op om sejren i første afdeling. Anden afdeling springer vi hurtigt til. Også et løb, som kræver lidt garderinger og flere heste på kuponen. Mit vindertip, det går til hesten 10 Cuba, trods startspor 10. Det gør det, fordi jeg synes, den har været outstanding sej i de sidste par starter, den har lavet. Vundet på ganske nemme måde. Bund og grund en rigtig, rigtig kapabel hest, så får René Jonassen snede sig lidt godt rundt om det og får det rigtige løb med Cuba, så har den form til at flyve forbi alt og alle her i det her løb, synes jeg. Garderinger. 1 Fifi Barroso. Hvis hun får det rigtige rygløb og slapper godt af, så kan hun altså afslutte et opløb. 3 Endestreams. Godt startspor. Det er min store luring til jer. Jeg kunne godt forestille mig, at Henrik Lønborg kører til fra start for at eventuelt score til spids med Endestreams. 5 IQ-edel, som jeg selv kører, er selv sagt også en chance, hvis hun får det her rigtige rygløb. Outsideren, Son of Sizzling hedder det hesten, den bliver jeg ved med at gerne vil have med på kuponerne, fordi det er altså i bund og grund en rigtig dygtig hest, der står med en misvisende resultatrække. Hvis der bliver køring på, og Jan Dalgaard får det rigtige rygløb med Son of Sizzling, så er den absolut ikke ringere end nogen som helst andre i feltet her. Det er storluringen. Endelig selvfølgelig 11 Rossi Garline og 12 Freddy Boy, men hæmmet af startsporene, men dygtige heste og dygtige kuske. Vi springer hurtigt videre til tredje afdeling af V5-spillet. Det er kriteriet for hopperne, og jeg synes, det er et åbent 3-års hoppeløb, vi skal se her. Mit vindertip, det går til Jeppe Juhls 1 Global Yankees, som jeg synes var den mest imponerende i prøven. Vandt ganske nemt med kræfter sparet. Om han kan holde spidsen op her med startspor 1, kan jeg være i lidt i tvivl om, fordi både 3 Gabby CN og i særdeleshed 4 Go On Gardenia, det er lynstarter. Og bliver der nu noget køring på for de her 3-årige hopper, så tror jeg, at Jeppe Juhl kommer, hvis han får det rigtige rygløb, kommer ud, og så er han vinderen af løbet.
Men bliver det fejl for ham, så skal man gardere med de to starthurtige heste her, Gavi C. og Goron Gardenia. Det skal man også med Gurli Tinghøj, der var imponerende fin i sin prøve også. Storluringerne. Ja, storluringer, det kan man vel ikke sige om 11 Gloria Line. Hun har jo vist sig at være den bedste i årgangen, var bare dårlig i prøven, er kommet om bagved her, men man må ikke glemme hende, hun er rigtig dygtig. Næste storluringen, den kommer her i 6 Gabby Kyvskov. Jeg synes, hun gik et fantastisk flot løb i sin prøve, var anden fra udvendig position hele vejen. For Ken Friborg lidt held på vejen, sidder rigtigt til og kommer i opløbet frit. Skal man have den på, det er skrællet. V5-4, hurtigt løbet her med blot 8 deltagere. Jeg har valgt 5 ud af de 8 faktisk, så åben synes jeg det er. Og det kan også være forkert, at jeg synes der er mange af dem, der faktisk kan vinde, hvis ikke at bare Tycoon Conway Hall, den minder løb som det her. Det bliver mit vindertip, og det gør det, fordi jeg synes, han i bund og grund er bedst hest. Flemming Jensen vælger ham også selv. Det plejer at være et godt tegn for, at han mener, det måske er den, der på dagen har bedst form. Selvfølgelig skal man så også have Slide So Easy på. To Gatsi BR med Svendsen og godt startspor. Det er en luring. 3 Varian Plus S, som jeg selv kører, var jeg jo lidt inde på med min køretur, at det kan være en hest, der kan overraske, men jeg tror, det bliver lidt svært imod de bedste her. Og så endelig 5 Safiro Jet. Jay takter i vognen. Safiro Jet går altid gode løb. Også en luring. Jeg vil gerne have taget Twix Briard med her nummer 6, men synes hans form er lidt på retur. Derfor tror jeg ikke på, at han kan være med i et løb som lige præcis det her mod de bedste i den høje klasse. 7. løb. Sidste afdeling af V5-spillet. Der kommer vi til min dagens vinder. Mit blank forslag. Min vinder er kriteriet for de 3-årige hængste af Valakker. Det gør vi i katten. Garfield. Garfield har bare de sidste starter været imponerende. Det må man bare sige. Og ligegyldigt hvordan og hvorledes Jeppe Juhl kører løbet herfra, så tror jeg bare, at han er bedste hest. Han har vundet outstanding, han har vundet med kraft og sparet i sin prøve sidste gang. Der var det med ørerne bare frem og tilbage over opløbet. Det var med kræfter i behold, så jeg tror ikke nogen i det her felt, trods at der har været rigtig gode præstationer, både fra Get A Wish, Godfather, Gavlemar, Gasoline, jeg kunne blive ved dernede af dygtige heste, så tror jeg lige nok, det bare de er den her længde eller to bagved Garfield, når målstregen den passeres. Blank Garfield sidste afdeling ved 5. Jeg ser ikke den tab i fejlfri udgave. Det var ved 5. Det var min køretur. Det er kriteriet i dag. Solen skinner. Det håber jeg fil med også den gør på søndag, så vi kan få en flot vedløbsdag derude. Jeg glæder mig til at se jer alle sammen, både aktive og i særdeleshed jeres spillere på lægterne. Hygge!